Ja, men vi skal forklare lidt om emnet differentialregning. Og man kan sige, at overordnet set, der er væksthastighed, det handler om én ting, og det er væksthastighed. Det vil sige, at det handler om at finde en væksthastighed i et givet punkt. For eksempel, hvis vi lige tegner en graf, så kan vi sige, at vi har en funktion, som kører sådan her. Så vil vi gerne finde ud af, at den væksthastighed, for eksempel, der er i det punkt her, det vil sige, at om den er faldende, eller aftagende, eller voksende i det punkt her. Og man bruger det sådan, hvis vi skal koble det til den virkelige verden, så bruger man det meget for eksempel økonomi eller produktion, hvor man går ind og kigger på, men er økonomien voksende med for eksempel, lad os sige, 1000 kroner per døgn, eller hvad det nu kan være. Så det er ligesom det, man bruger det til i den virkelige verden. Det næste punkt, der skal gennemgås, det afhænger lidt af, når man nu har tegnet en graf, så kan man ligesom udvide den beskrivelse lidt, og det gør vi så med en tangent. Og hvis vi tager den flotte graf herop, tangenten, det er altså en linje, man tegner, som tangerer, hvis vi nu forestiller at den rammer grafen her, så tangerer den direkte kun lige i det punkt, man har tegnet på grafen. Og det vil så sige, at når man tegner en tangent, så finder man hældningen, altså hvor stor eller hvor lille hældningen er, i lige nøjagtigt det punkt. Og deraf så kommer så udtrykket et tangent hældning, som altså er hældningen i lige nøjagtigt tangentens punkt. Ja, men når man så har en tangenthældning, så har du jo sådan set en ny linje. Og for den linje, der kan du også godt finde en ligning for den. Det hedder linjens ligning, eller tangentligning. Og den hedder y lige med a gange x, eller a gange parentes x, minus x0, parentes slut, plus y0. Og så kan vi lige kort forklare, hvad det forskellige betyder. A, det er en tangenthældning. Indtil videre, der har vi ikke lige forklaret, hvordan man finder det, men du kan sådan set ud fra grafen, som vi tegnede før, der kan du gå ind og aflæse, hvad er tangenthældningen på det her tidspunkt. Det er jo bare det her med, at du går ind ud, hvor meget går du op eller ned. Og det vil jo så, om den er voksen eller aftagende. Så det her, det er din ubekendte, der skal ikke stå noget tal. Det vil sige, det er den eneste ubekendte, som egentlig skal stå tilbage, når du har lavet ligningen. Så har vi så x0, det er din x-koordinat. Og det er jo så, indtil videre, der har vi ikke vist, hvordan man kan finde det, men det er jo så, at du kan for eksempel få givet et koordinat z, og så kan du så finde, eller lave en ligning ud for den. Og den kan du selvfølgelig også godt aflæse på grafen. Og y0, det er så også koordinaten, det er så bare y-koordinaten til den her tangentligning. Og det er jo meget relevant i forhold til, eller det er godt at have en ligning for den nye tangent, man tegner. Ja. Vi kan så lige prøve at illustrere det en gang ved, at vi tegner et koordinatsystem, og så vise, hvad det er for nogle forskellige tal og koordinater, man skal i. Men hvis du bare tegner, hvis det er en eller anden funktion, man har, og der så er et punkt, hvor der er tegnet en tangent igennem, så er selvfølgelig det første, du finder, det er den tangenthældning, som er hældningen på den streg, man lige har tegnet, som kun skal i et punkt. Og det du så gør, det er, at du går en ud, og så tæller en op eller en ned, hvordan grafen lige ser ud. Og så kan du så finde hældningen, som så er din a-værdi. Kender lidt til en almindelig eller ligning for en ret linje, der vil med den her jo fx lige med ax plus b. Og der er a-værdien, det er hældningskoefficienten, det vil sige hældningen på den linje, man har. Og hvor vores tangent, det er jo også en ret linje, derfor så gælder der også det samme, at a-værdien, det er din hældning. Men hvis vi fortsætter med, hvor vi slap før med i forhold til koordinaterne, så x0, det vil så være den x-koordinat, man har lige der, hvor tangenten sker din graf. Og det kan jo så være et hvilket som helst tal, men den kalder man x0, for det viser så, at det er en. Man kunne selvfølgelig også lave en, der hedder x1, hvis man lavede en anden tangent på et andet punkt, men her der hedder den x0. Og så y0, det er jo så den tilsvarende y-værdi, fordi når man har en x-koordinat, så vil der også altid være en tilsvarende y-værdi. Og det er så den koordinat, man kan aflæse på y-aksen. Når vi bruger den ligning her, så er det et andet udtryk for den samme ligning. Man har måske også hørt en anden ligning, hvor man siger, at sådan, det er i princippet den samme ligning, men hvor du så udskifter y, og så siger du
f mærke af x gange med parentes x minus 0 plus f af x 0. Og grunden til, at du siger f af x 0 herover i stedet for y, det er fordi, hvis vi prøver at gå op til grafen igen, at notationen y, det er et udtryk for funktionen af x-værdien, altså x-værdiens tilsvarende y-værdi. Så i stedet for at skrive y0 her, så kan vi i princippet skrive f af x0, altså funktionen af den tilsvarende x-værdi. Og derfor kan grafen også skrives op på den måde. Ja, og det her med notationen med f af x, eller f mærke af x, det forklarer vi lige om lidt, fordi der ligger nemlig også noget matematik, hvad det egentlig betyder, når der kommer et mærke. For det er ret vigtigt i forhold til differentialregning, at om der er et mærke, eller om der ikke er et mærke. Ja, altså når man arbejder med differentialregning, der arbejder man med en notation, eller et notationsbegreb, som hedder f mærke af x. Og det er ret vigtigt at forstå, hvad der egentlig ligger bag det, fordi hvis du glemmer for eksempel at sætte et mærke, når du skal finde et mærke af x, så bare skrive fx, så er der meget stor forskel på det. Fx, det har man arbejdet meget med før, når man arbejder med funktioner, og det er egentlig, hvis du sætter en eller anden x-værdi ind, så finder du den tilsvarende y-værdi. Det er for eksempel, hvis du sætter 2 ind, og funktionen hedder 2x, så ganger du det, og så finder du så den tilsvarende y-værdi. Men når man arbejder med f mærke af x, så er det ikke et punkt, du finder, men så er det hældningen til den x-værdi, eller x-koordinat, du har. Det vil sige, at du sætter en eller anden x-værdi ind, det kunne være 2, og så finder du så, hvad er hældningen for den tangent, i forhold til tangenter først, så den tangent, som sker, når x er 2. Og det er jo sådan en mere matematiske måde at finde en tangent-hældning på, i forhold til før, hvor du egentlig bare aflæste det på en graf, for det er ikke altid, du har en graf at arbejde med, når du arbejder med differentialregning. Og derfor så er det godt at kunne vide, hvordan man gør det. Så skal man så også, når man arbejder med f mærke af x, så skal man differentiere en funktion. Vi gør det jo med WordMath, der kan vi få den til at bare differentiere det, men man kan også differentiere i hånden. Og vi kan tage et lille eksempel på, hvordan vi gør. For eksempel en funktion, der hedder fx lige med x i anden, et almindeligt andengrads polynomium. Og der er sådan nogle bestemte regler for, hvordan man differentierer forskellige funktioner. I det her tilfælde, når man differentierer den, så skriver man f mærke af x, så viser man så nu, at nu er det en differentieret funktion af den funktion der, og det giver så 2x. Og der ligger også et bevis bag, hvorfor det er, at det her, det bliver til det her. Og når man så har differentieret sådan en funktion her, så betyder det, at når du finder f mærke af x, som Mikkel også har sagt, at det er simpelthen hældningen i punktet 2. Ja, for eksempel hvis du sætter 2 ind her på x plads, lige præcis, så sætter du faktisk, så står 2, og så selvfølgelig ind på det også, så det bliver 2 gange 2. Det vil sige, at når du har en x giver 2, så har du en hældning på 4 på den tangent, som du så har tegnet ind. Jamen, vi sagde jo før, at for den her, når man differentierer x i anden, og det bliver til 2x, der er et bevis bag det. Og når man skal bevise det, så bruger man noget, som hedder tretrinsreglen, og det består af 3 trin jo. Først så opskriver du den generelle ligning for, hvordan du finder hældningen af a. Der har du så, det gør det lidt lettere, hvis man tager et koordinatsystem, så har man 2 punkter, x0 og x0 plus h. Plus h, det er så den tilvækst, der er fra her til her. Og det samme, det kommer så til at hedde den ene y i f af x0, og den ene f af x0 plus h, hvor det er igen er den der tilvækst. Men det skriver man så op i forhold til den her generelle ligning, hvor a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og der hernede, der skriver man sådan set h, for der x'erne de går ud med hinanden, og så kommer det til kun at stå h. Så det er første skridt. Anden trin, der omskriver man så på den. Så sætter du det så i anden, som man skal jo, fordi der er det et andengradspolynomium. Det sætter man så ind her i ligningen. Og så ganger man så det ud, og det bliver så x0 plus h anden plus 2x0. Og grunden til at det gør det, det er, at man har den her kvadratsætning, når man ganger i anden ind i en parentes, så ganger man på det enkelte led, og så får man det dobbelte produkt, som er det der. Og her det bliver så minus x0, det er så for det led der. Det kan man så reducere på, så x0 der, og den her, den går ud med hinanden, og så står der det her tilbage, h i anden plus 2x0, divideret med h. H det forbliver hele vejen igen.
så her der kan du så sætte h uden for en parentes, og så kan gange med ind, så der kommer til at stå h gange h plus 2x0. Og man kan jo så lige tjekke efter bagefter, og hvis man ganger h ind her, så kommer til at stå h i anden. Hvis du ganger h ind her, så kommer til at stå 2x0 h. Ja, og så de her to h'er her, de går samtidig ud med hinanden, så dem kan man lige strege ud sådan her. Og så det, der kommer til at stå tilbage, det er så AS, og det er sådan set sekantens ligning, og det bruger man, når man finder tangentens ligning. Og det, der kan man så til at stå h plus 2x0. Så det sidste skridt, det er, hvor man siger, at h går mod 0. Og det opskriver man sådan her, for det er jo egentlig tangenthældning, vi vil finde. Og det gør man så ved, at man lader h gå mod 0. Så man siger, at det her limads, det betyder, at h går mod 0. Og når h går mod 0, så bliver det så lille en værdi, at den har ikke nogen, det er så lille en værdi, at den ikke har nogen indflydelse. Så derfor så forsvinder det bare, og så står der så 2x tilbage. Og det var så det, vi vil vise, at når du differentierer x i anden, så bliver det til 2x. Monotoniforholdene for en given graf, det bruges til at beskrive selve grafens forløb. Her har vi tegnet et fjerdegradspolynomium, og som der er karakteristisk for et fjerdegradspolynomium, så har det altså 3 toppunkter der. Når man skal definere monotoniforholdene, så gør man det ved at sige, at enten at grafen aftager, eller at grafen vokser inden for et givet interval. Hvis vi skal tage tal for den her graf, så kan man sige, at det her punkt, der er ikke noget punkt her, der kan grafen i princippet fortsætte op til det uendelige. Så derfor siger vi, at den starter, altså at grafen aftager fra uendelig til et toppunkt hernede, som vi så ikke har defineret. Men igen, så vokser grafen fra det her toppunkt til det næste toppunkt, hvor den så igen aftager, og fra det sidste toppunkt her, der fortsætter den, der vokser den altså ved en faktor, som vi ikke kender. Så derfor kan grafen igen princippet fortsætte op. Man kan sådan set godt beskrive grafens forløb uden reelt at se der have en graf. Som vi gjorde før, der fandt vi toppunkterne, og ud fra dem, hvis du så tager en x-værdi, som er lidt mindre end det toppunkt, og et, der er lidt større, så kan du finde ud af, så får du en værdi. Og hvis den er plus, så er grafen voksende ind til det her toppunkt, og hvis den er aftagende, eller hvis det er et minustal, så er den aftagende i det her forløb. Så på den måde, så kan du beskrive grafens forløb, uden reelt set at have en graf. Og det gør man så ved at vælge, eksempel hvis det var den her, så skulle man vælge et punkt, der er lidt mindre end her. Så skulle man have et punkt mellem de to intervaller her, og et punkt her, og så et punkt, der er større af.